Er du nogensinde kommet til at kalde piger Kerskborg for mor? Ja, det. Det er ja. <laughs> er det en positiv konsekvens af medieforledet, at Radio 24 lukker som FM-kanal? Uh, nej, jeg havde gerne set, at de havde søgt uh, om at lave radio i Vestdanmark. Kalder din mor for Tulle? Uh, nej, det gør hun ikke. Hun kalder mig for Christian. <laughs> ja. Inden britterne stemte for at melde sig ud af EU, så sagde du, at hvis de stemte for at melde sig ud, så skulle vi også have en afstemning om, hvorvidt Danmark skulle melde sig ud af EU. Er du ikke en lille smule lettet over, at du ikke fik din vilje dengang? Jeg har i hvert fald argumenteret for, at der skulle være et alternativ den dag, vi har en afstemning. Fordi mm. vi kan ikke bare stemme os ud. Vi skal stemme os ud til noget andet. så. Har Morten smidt, hvis han kommer i Folketinget, får han så nøglen til depotet med kontorartikler? Til kontorartikler? kuglepenne og sådan noget. <laughs> Ja, det tør jeg godt. Ja, Rasmus ja. Padulands øh, demo demonstrationer har kostet øh, politiet udgifter for cirka 1,5 million kroner om dagen i april. Er de skattekroner givet godt ud? De er nødvendige, øh, men jeg synes, det er rigtig træls penge at give ud, fordi det er jo, der er jo nogle løbler, der ikke øh, kan lade folk være i fred. Så det er jo derfor, at politiet er nødt til at bruge så mange ressourcer. Det er rigtig trist. Har du nogensinde haft sådan en drøm, hvor du står ved alderet i kirken, og så skal du vælge mellem Lars Lykke og Mette Frederiksen? <laughs> nej, nej, det har jeg ikke. Håber du, at nye borgerlige kommer i Folketinget? Nej, jeg synes, man skal stemme på Dansk Folketing. Er du nogensinde kommet til at kalde Pia Kerskborg for mor? Ja det, det er jeg, ja. det gør både Peter Skov og jeg ret tit. Så. Ja. Peace. Peace.